velkommen til BUTF julekalenderen. Så blev det den 3. advent, og vi skal jo trække en vinder. For at deltage i den her konkurrence til den 3. advent, skulle man tage et billede af et BRO-stykke udstyr, om det er en højtaler, fjernsyn eller whatever, høretelefoner, det er ligegyldigt. Og så var det vigtigt, at der var enten en nissemand, nissekone, julemand, julekone, whatever, eller nissedreng, nissepige, og det skulle indgå i det her billede her for at vinde. Og vi skal jo finde ud af, for det første, dem der har deltaget, den der vinder, er der en nissemand, nissedame, nissedreng, nissepige på billedet, og er der et BO-produkt? Det er kravet for at vinde i den her konkurrence. Og så skal vi jo finde ud af, hvordan man kan deltage næste gang, og det bliver rigtig spændende. Og hvis I kigger her, så er det er fordi, jeg har en ledning på vej til en B-Remote Halo, der skal hænge her på min shape. Men jeg mangler lige nogle skruer og sådan lidt af hvert, og det kommer. Jeg håber, I kan se udenom det lille USB-C-kabel, der hænger der. Jeg har modtaget en del billeder fra jer, så det er jo bare fedt, at I vil deltage. Og jeg tænker, at den her gang, der kan man vinde BO spillekort, BO åben til noget vinhalløj. Jeg tænker, at vi kan vinde noget julepynt, alt efter hvad for et produkt det er, at der er. Så håber jeg, at jeg har noget julepynt, der passer til. Og så tænker jeg, at man kan vinde... Hvad skal vi tage? BO-kopper. 2 stykker BO-kopper. Det er det, vi trækker lod om i dag. I næste uge, der har vi endnu flere præmier. De bliver større og større for hver uge, der går. Og så har vi jo selvfølgelig også julekalenderen, hvor at det er, vi på Instagram... der vil udvælge jer de bedste billeder hver uge, og lægger et billede op hver dag, så husk at følge med i julekalenderen, og så trækker vi lod blandt de bedste billeder. Inden vi trækker vinderen i dag, så synes jeg lige, vi skal kigge på de billeder, som I har sendt ind til mig, som jeg har valgt. Jeg vælger at lægge på Instagram. Jeg vælger de bedste billeder, som jeg synes er pænest. Jeg synes, dem, der har lagt sig i selen for at lave de bedste billeder. Og dem kigger vi på lige nu, synes jeg. Og hvis vi går på Instagram, så kan vi se, at det første billede her, det er et Beovision Eclipse med julefar og julemor, der sidder nede i hjørnet med deres B-Remote One og ser på BUTF-kanalen. Jamen, det er jo slet ikke til at stå for. Det er fedt. Det næste billede er et sæt Beoplay H9, tror jeg, høretelefoner med et par julekugler. Så har vi julemanden, der er på tur med hans Beosound Explore. Jeg håber, han behandler den lidt pænere, end hvad jeg har gjort. Fordi at der er nogle mennesker, der har spurgt ind til, at lad os kaste med den, lad os gøre et eller andet. Det prøvede jeg selvfølgelig. Den virker stadig, og den står lige her og spiller derudad. Så har vi et Beovision 7, som også selvfølgelig, det hjælper altid, at der er noget lækkert på skærmen. Det kunne være et hint. Og et par Beolab 3 med en julenisse og er det gedebukke? Julebukke? Det er i hvert fald julet. Så har vi en Beosound Level med lidt risengrød og en B-Remote One. Og lidt julemænd, der står på toppen. Død lækkert. Så har vi... den eventlige Stig Bo, det er bare klasse billeder. Harmony, 50'er og julemanden, der sidder og læser i hans BO-bog. Det er kongebillede. Virkelig fedt. Så har vi et julebillede mere. Der er julemanden, der sidder og drømmer sig væk om en Beogram 4000. Læser lidt om den. Det er også bare det er fedt, at I gør noget ud af det, og I putter jer selv på. At det ikke kun er mig, der sidder her på skærmen og fortæller om alle mulige forskellige ting. Det sætter jeg kæmpe pris på. Det er fedt. Det var det billede, der blev brugt den 3. advent, og det er jo i dag. Inden vi går til reglerne omkring 4. advent, så tænker jeg, at vi skal udtrække en vinder, og det gør vi sådan her.
Vinderen blev Christina Haslund Siegumfeldt. Siegumfeldt. Og lad os lige prøve at se billedet fra Christina af. En sød lille nisse med et Beovision Harmony og et flot juletræ. Det er cute. Det er klasse. Der var en lille nisse, og der var et BO-produkt. Så kæmpestort tillykke til dig, Christina. Jeg skriver lige til dig, så jeg kan få din adresse, og så får jeg sendt lidt afsted. Og lad os lige se billedet. Der var en Harmony. Jeg har faktisk lige her et Harmony-stykke julepynt, som jeg putter i pakken til dig. Så tillykke med BO-kopper, tillykke med vinaggregatet, tillykke med julepyntet og tillykke med spillekortene. Bum. Så tænker jeg, at vi skal til at snakke om, hvordan man deltager i 4. advent. Og måden, du deltager i 4. advent, det er, at jeg tænker, at de fleste nu har fået pyntet op til jul. Så nu vil jeg godt se et BO-produkt og et juletræ. Husk at gøre noget ud af det. Husk at tage et lækkert billede. Gør det lidt lækkert, så når I sender det til mig, så er der større chance for, at jeg lægger det på Instagram-profilen, og at I jo så kan deltage i den konkurrence, hvor det er, at man kan vinde en lidt større gave. Der er jo noget fra Workshop 66 i den gave, og der er lidt af det hele her. Og måden, du deltager, det er ved, at du herop, der står reglerne. Du tager et billede med dit juletræ og et BO-produkt. Så sender du billedet til botf@vejrup.net, og så deltager du automatisk i konkurrencen om 4. advent. Og hvis billedet er rigtig godt, og jeg synes, det er fedt, så lægger jeg det på min Instagram-profil. Og hvis ikke du allerede følger med, så klik ind her på Instagram og følg profilen Baron Vejrup, så kan I se alle de billeder, der er blevet lagt op siden den 1. december. Og I kan se, om jeres billede bliver lagt op. Og så deltager I jo i konkurrencen. Det var juleadventskalenderen for i dag. Jeg håber, at I vil deltage i konkurrencen, og rigtig mange tak til alle jer, der har deltaget. Det er jo bare fedt at se alle de her billeder her, og det er så fedt at se jer, der gør rigtig meget ud af det, og der har været en del i den her uge her med små nisser og julemænd og sådan noget. Der kommer flere af dem på Instagram-profilen, så hold øje med den. Og indtil vi ses igen, så må I have en rigtig, rigtig fantastisk tredje advent her i julen. Og så ses vi. Kan I have det godt. Hej.